Hej, det er Julie. Jeg vil gerne forklare, hvad kræft er, i forhold, altså sådan med udgangspunkt i ukontrolleret cellevækst, og det vil jeg gerne vise med de her figurer. Man kan undgå ukontrolleret cellevækst ved, at man simpelthen stopper cellens deling. Og det kan man f.eks. med det her antivækstfaktor, TGFB-protein, som binder sig til receptoren, og det sender så et signal ind i cellen om, at den ikke skal dele sig. Helt konkret så sker der det, at TGFB-proteinet binder sig til den her TGFB antivækst, altså binder sig til receptoren. Det gør det så i stand til at sætte de her to fosfatgrupper på to proteiner, som er SMAD2-proteinet og SMAD3-proteinet. Med det så sker der en strukturændring, som gør det muligt for SMAD4-proteinet at sætte sig på det. Derved bliver der dannet det her SMAD-kompleks, og derfor kan den faktisk gå fra cytoplasma ind i cellekernen, sætte sig på det her transkriptionsfaktor, aktivere den, og derved bliver der dannet det her P15 protein, og det stopper så cellens deling. Herover, det er for eksempel en figur, som viser, at der er sket en mutation, som koder for det her protein, TGFB-protein, og derved er hele processen ligesom inaktiv. Der er ikke noget til at aktivere de her TGFB-receptorer, og derfor bliver der ikke dannet de her fosfatgrupper, og de kan derfor heller ikke sætte sig på proteinerne. Ja. Ukontrolleret cellevækst gør ligesom, at der bliver skabt kræftceller, og det for eksempel kan ske ved, at hvis den her, som vi lige gennemgik før, den her figur, den mangler receptorerne, mangler SMAD4 for eksempel proteinet, eller simpelthen mangler det her cellestopdeling. Her der kan man se, at altså i kræftcelle A, at cellen har mistet TGFB-receptoren heroppe, og kan derfor ikke blive aktiveret, altså modtage det her antivækstsignal. Herover i kræftcelle B, der mangler det SMAD4-proteinet, og det betyder så, at det her SMAD-kompleks mangler en enhed, og kan derfor ikke udføre sin funktion med at gå ind i og sætte sig på transkriptionsfaktoren. Herover der mangler det bare det her P15-gen, og der bliver altså derfor ikke, altså den her antivækst faktorer kommando bliver derfor ikke, kommer ikke helt igennem, fordi det kan ikke aktivere det her P15-gen, og det ikke er der. Der er så i vores immunsystem celler, bliver der produceret nogle dødsfaktorer, som gør det af med de her skadede celler, dem her. Det er for eksempel på figur 6,4 her, hvor man kan se, at på dræber T-cellerne er der de her dødsfaktorer, som er fastliganter. Det er dem her. Når dræbercellen så genkender den skadede celle, den her fastligant receptorer, binder den sig til fastligantreceptorerne, som ses her, og derved får den skadede kræftcelle til at begå selvmord. Altså der sker ligesom kontrolleret celledød, apoptose. Men hvis der er sket en mutation, ret uheldig mutation, som gør det, at kræftcellerne kan undgå den her dræbercelle, sker der det for eksempel, at kræftcellen selv er i stand til at danne de her fastliganter, og har mistet fastreceptorerne, som der er her, som man også kan se, det havde den heroppe i en normal, hvis det går godt, hvis der ikke er sket en mutation, så sætter den her dræber T-celle sig, altså dens egen receptorer, den sætter sig så på fastliganterne på kræftcellen, og derfor er det så dræber T-cellen, der dør, i stedet for at det er kræftcellen, den overlever. Man kan sige,
Heldigvis findes der immunterapi, som fungerer ved at stimulere kroppens egne T-celler, altså man kan få ligesom flere af den her dræber T-celler, og i sådan en situation vil immunresponset mod kræften derfor blive kraftigere. Og det kan ses ved figur 10,9, som er den her. Den viser en aktiv immunterapi, det vil sige, at der bliver ligesom sprøjtet nogle kræftspecifikke antigener ind via en vaccine. Og hernede er en bredspektret vaccine, heroppe er det et antigen, som bliver sprøjtet ind. Og man vil så kunne undgå det, der skete i den forrige, da man ved at lave en bredspektret vaccine aktiverer flere T-dræberceller, som man kan se her. Altså det er simpelthen, det her er klonerne af T-dræbercellerne. Det her, det er de få kloner, der er heroppe, så derfor er det kun en del af kræftcellerne, der elimineres. Men hernede er der bredspektret, altså det er ligesom flere kræftantigener. Derved er der flere antistoffer, som bliver dræbt. Men der har godt nok været noget kritik af immunterapi, fordi at man mener, at hvis patienten derimod har for mange slags genetiske mutationer, kan immunforsvaret altså ikke genkende de her syge celler, og så virker immunterapi ikke, så det kan være utroligt farligt. Også fordi nogle gange så de her T-dræberceller angriber også kroppens egne celler, fordi at det er bare kroppens egne celler, der er de her kræftceller bare muteret, og derfor så er det faktisk set, at der er nogle patienter, der er døde af den her immunterapi-behandling, fordi at T-cellerne går ind og dræber. Altså, der kommer mange flere, de bliver simpelthen stimuleret, og derfor dræber de for mange af de nødvendige celler for at overleve. Og det er noget, jeg har fra videnskaben.dk. Så det var lidt omkring, hvordan ukontrolleret cellevækst kan i hvert fald via immunterapi forhindres, og hvordan det opstår. Ja, det var det.